Hej. Velkommen til den her video, hvor du lærer, hvordan du opretter dig på MySnider. Du starter med at gå til vores hjemmeside, se.com/mysnider. Her trykker du på registrer. Og herefter indtaster du de oplysninger, skærmen beder dig om. Efter du har indtastet din personlige oplysning, skal du tilknytte din bruger til en virksomhed, du arbejder for. Her skal du også vælge, hvilken type virksomhed I er, så vi bedre kan tilpasse MySnider lige præcis til dine behov. Når du kommer ind til forsiden af MySnider, har du mulighed for at tilknytte din bruger til også at kunne købe på MySnider. Det gør du ved at rulle ned i bunden af billedet, og herefter indtaste 10-cifrede kontonummer, du kan få udleveret fra vores salgsafdeling eller vores kundecenter. Efter du har indtastet det 10-cifrede kontonummer, afventer du nu, at en administrator vil godkende dig. Og herefter er du klar til at bruge alle de nye smarte funktioner i MySnider. Har du nogle spørgsmål, så kan du få hjælp fra vores kundecenter ved at besøge vores hjemmeside. Vi håber, den her video gjorde dig klogere på MySnider. Nu er du klar til at komme i gang.